Tornsbjerggård er smukt beliggende i midt den østjyske natur med adgang til både skov og mark. Dette giver en unik ramme om et bo- og arbejdsfællesskab for psykisk udviklingshæmmede mennesker. Livet på Tornsbjerggård tager udgangspunkt i Rudolf Steiners menneskesyn, med deraf følgende høje krav til den pædagogiske og medmenneskelige tilgang til livet på gården. Vi er i dag 20 beboere og 27 faste medarbejdere. Vi er en selvejende institution, hvor man bor i 4 mindre enheder, arbejder på gårdens værksteder og har et aktivt fritids- og kulturliv. Vi tilbyder også aflastning og STU-forløb. Værkstedsaktiviteterne er fordelt på keramik, økologisk biodynamisk havebrug, køkken og bageri med mere. Arbejdet står som en central del af alle menneskers liv, således også for det udviklingshæmmede menneske. Det kan være med til at skabe en identitet og selvforståelse, at vi har et arbejde, hvor igennem vi udlever vores evner og muligheder. Her får du bolig til hele livet.